Nu har jeg en kollega, Christian Rode, og han har skrevet nogle ord her, som jo lyder interessant, og det vil vi prøve at holde ham lidt fast på. Han skriver, dansk lyrik og tone har altid betaget mig, fra jeg var, fik mine første plader for over 40 år siden, og sled lystige viserbøgerne helt ned, og i dag, hvor begrebet danskhed tilsyneladende skal stå sin prøve dagligt, så giver jeg et bud på en tone og en poesi, der kan samle, hvor så meget andet spreder. Velkommen, Christian. Kom ind og sæt dig ned her. Tusind tak, Michael. Ja. Og Christian Rode er jo kendt af lytterne, fordi han er jo en af vores programværter her, en af vores flittigt brugte programværter. Jeg plejer at sidde der, hvor du sidder. Nå. Jeg har taget din stol. Jamen, sådan skal det være jo. Ja. Men Christian, nu har du, sprunget over disken, eller du har præsenteret sprunget mange... Sprunget over, hvor disken er lavest. Ja, du har præsenteret mange CD'er her, og nu er det pludselig dig selv, der har udgivet en CD, og, ja. og så med danske sange. Mm-hmm. Vild med dansk. Ja, vild med dansk. Ja. Det hedder den. Ja, det hedder den, fordi jeg er vild med dansk. Ja. Simpelthen. Og så er det jo ikke nogen skade til at lægge sig lidt i slipstrømmen af vild med dans. Mm. Det er danskhed på den venlige måde. Så har man ikke stødt nogen, vel? Nej, jeg hævder jo, også i det, du læser op der, at vi er i en fase i øjeblikket, hvor jeg synes, man næsten ikke kan tillade sig at tale om noget dansk, uden det skal have det her strejf af populisme og nazisme, hører man oven i købet, ikke? Dansk flag og så videre. Fordi jeg synes, vi har så meget at være stolte af. Der er så meget, der samler. Ja. Der er så meget god poesi. Og det er så det, der egentlig er mit budskab med den her indspilning her, som vi nu skal kigge på. Jamen, jeg kan jo kun være enig med dig i det, at det er mærkeligt, at det lige pludselig er blevet så politisk at sige dansk, ikke? Fordi vi bor trods alt i Danmark og danskere. Og jeg vil gerne undgå sådan set i præsentationen af den her ude omkring. Jeg håber jo, at nogen vil se mig eller se os, at gå ind i politiske diskussioner, fordi det er tværtimod. Tværtimod er det for at gå lidt et skridt tilbage og sige, men altså, hvad er det egentlig, vi bør være stolte af? Ja. Og der har du valgt en hel perlerække af ting, som vi nok kender. Jeg har valgt nogen kendte og nogen mindre kendte. Ja. Jeg sad på et tidspunkt og besluttede mig til, jeg vil sige, jeg har ikke de sidste par år har været gode, men jeg har, som mange andre, så har jeg har haft nogle meget turbulente år. Mm-hmm. Både på det kommercielle og arbejdsmæssige plan. Jeg har mistet folk, jeg holdt af. Folk, der er døde. Og ikke af aldersmæssig grund. Forlis, kærlighed og det ene med det andet. Og så tænker du på et tidspunkt, nu trækker jeg en streg, og nu gør jeg et eller andet. Og enten vil jeg skrive en bog, eller også vil jeg lave en ny plade. Og det blev så til pladen, og så tænker jeg, hvad skal den så indeholde? Skulle jeg selv lave noget? Det kan jeg godt lide, men hvem gider høre på det? Det er der ikke mange, der nok ikke vil. Så tænkte jeg, nu er der så meget snak om det danske. Så skrev jeg en lang liste på en masse numre, som jeg synes var smukke, og som var eviggyldige, og måske ikke spillede om og om igen. Og det blev så kogt ned til et mindre udvalg, og så tænkte jeg, hvem skulle så være med her? Men det kan vi vende tilbage til. Vil du spille noget? Nu skal vi ikke snakke mere, vel? Nu skal vi også lytte til noget, og hvad har du valgt som den første? Jamen, det er den første sang, der er på CD'en. Ja. Og den korte historie er, at Halfdan Rasmussen, som sidste år ville have været fyldt 100, han kom jo, som nogen ved, fra Stenbroen, arbejdermiljøet. Og den her har han skrevet i 60'erne. Og jeg tror faktisk, at det kunne godt være hans eget ønske som barn, han fortæller om her. Nemlig om at tage ud i naturen på en hest. Så der er fundet en, som blev indspillet for... Det er jo det, den er med på Paul Dissings allerførste plade. Nå. Men vi laver den på en lidt anden måde, og det er altså Halfdan Rasmussens ting, der hedder Min Lille Hest. En vej går ind i himlen, hvor jeg bor. Imellem
mellem hvide skyer og grønne marker. Ved vejen står en lille hest og sparker og spiser græs og vokser og bliver stor. Når dagen gryer og vækker blomster bi, og lyset planter træer og rosen ranker, der står min lille hest med våde flanker og nynner en godmorgen melodi. Og når middagsstunden slår sin vifte ud og solen brænder havren tung og gylden, der går min lille hest i læ bag hylden og takker den og mener den er guld. Til aften bliver den hentet af en dreng, som klapper den på mulen mens han snakker. Så går de sammen mellem lave bakker, hvor dalen nynner som en gylden streng. Vest. Med du på koderne og sølvblå tømme, der går min lille hest herud i drømme. Og derfor elsker jeg den lille hest. Der stoppede den lille hest, Christian. Hva? Ja, ja. En vej går ind i himlen, hedder den. Ja. Og jamen, for pokker da, hvem har du med her? Hva? Jamen, ligesom jeg skulle vælge de rigtige ting ud til pladen, noget der måske ikke var så fortrasket, så skulle jeg også have det rigtige hold. Og så skulle jeg bruge nogen, der simpelthen bare kunne spille den i skabet. Mm-hmm. Fordi når man laver en mindre produktion, så er der ikke råd til 10 øvedage. Ja. Så skal man simpelthen kunne give musikerne en, kan vi kalde det, en drejebog, mm, med noder og tekster, arrangement, som man sådan nogen rådskitser. Og det fik de. Og vi hører her nogle af de rigtig gavede herhjemme. Ja. I rytmegruppen, der er det Kurt Riegel på trommer, ja, og Gert Rostock på bas. De to har til sammen medvirket på i omegnen af 2.000 danske plader. Så det er altså en studiegruppe af de store. Også filmmusik. Og meget, meget andet. Lige fra, ja, Mills Brothers til, ja, Jørgen Ingmann, Ben Webster. Mm-hmm. Det kan du blive ved med. Ja. På klaver, der hører vi, og Hammond skal vi høre nu senere, der hører vi Palle Juel Hansen, som jo i flere år var kapelmester inde i Øster Gasværk, og som også har stået i spidsen for Tivoli's Big Band og Cirkusrevyen og en god pianist. Så hører vi på guitar Peter Brander, som til daglig spiller med Michael Falk og Big Fat Snake, folkene, mm-hmm, også. Og sin egen gruppe, og har også lavet lyd og mixet. Og så hører vi Niels Flipper Stuart på sax, en af de gode swingfolk herhjemme. Ja. Så det er sådan set grundbesætningen. Ja. Så har jeg gæster på. Igen skulle jeg bruge nogen, som jeg vidste kunne fortolke på den rigtige måde. Og den ene, det er Maria Stens, som jeg har holdt utrolig meget af i mange, mange år, og som jeg laver en duet med. Og så er det Susanne Bøjning, som jeg holder utrolig meget af også, både som menneske og også professionelt. Og hun har også en god fortolker, så hun får lov at tage en alene. Så vi har lavet sådan en lidt Sandborn-udgave med Flipper. Og så har jeg en pige med, som hedder, eller en kvinde, som hedder Lopper Kok,
som til daglig synger sådan noget gypsy jazz. Mm-hmm. Og jeg skulle bruge noget kor og noget lidt duet noget. Fuldstændig fandt jeg ud af, at jeg tænkte, det ville klæde et par numre at have en pige på. Så ringede jeg til Lopper om søndagen, vi skulle indspille om mandagen. Og så kom hun, og så røg den ind. Så er vi så mixet et par dage efter osv. Men grundbåndet lavede vi på en dag. Og det er holdet. Og så en lille ting. Der er et nummer, som hedder Almindeligt. En af Poul Henningsens store. Den er musiker Carl Bjarnhof, og han er jo også gammel radiomand. Hans datter hed Hanne og var skuespiller, og hendes søn hedder Michael Bjarnhof. Han er praktiserende læge oppe i Hundested, men spiller også guitar, har en gruppe selv. Så ringede til ham og sagde, vil du spille med på din morfars nummer? Det ville han gerne. Så der er mange gode ting i den, ikke? Ja. Det er mange forskellige artede ting, ikke? Du numre, du har... har fundet her, men jo, som det... alle sammen er danske, ikke? Ja. Men der kan ikke sige, der er en bestemt... hvad er der en rød tråd? Den røde tråd er, at alle pladens tekster er eviggyldige. Mm. Det vil sige, der bliver ikke sunget om noget, der hører et bestemt tid til. Mm. De skulle alle sammen have et godt budskab, og så skulle de være mulige at pusle lidt på, så man kunne lægge dem rytmisk godt. Ja, der er et par salmer. Mm. Der er nogen fra... Der er en folkevise. Så er der nogle ting fra 50'erne, fra et par revyer, som vi ikke laver på revy-fason. Og så er der et par nyere ting, blandt andet dem, vi skal høre nu, som Lise Kappel fra Misbehaven har skrevet. Ja. Som jeg fandt på en gammel plade med dem, og som jeg tænkte, den kunne vi da godt lave sådan lidt Leonard Cohen-agtig. Okay. Og der var det så, at vi hører Lopper på flerstemmig kor. Ja. Og så hører vi så Palle Juhl på Hammond. Tæller langsomt til 10. Ja. Så det gør vi. Solen står stille i byen, og bilerne kører det meste af dagen. I baggrunden sigter et lyn, der endelig slår ned i et dødt ocean. Nu lukker jeg øjnene i, og tæller så langsomt til 10, så står du i døren og visker. Baby, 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 vent på mig. Baby, vent på mig. Jeg ved, du må findes et sted, hvor natten giver slip, og alt går i tu. Så der kan vi mødes en gang, en dag jeg går ud, men ikke lige nu. Nu lukker jeg øjnene i, og tæller så langsomt til 10. Så står du i døren og visker. Findes et sted,
hvor natten giver slip og alt går i tu. Så der kan vi mødes en gang, en dag jeg går ud, men ikke lige nu. Nu lukker jeg øjnene i, og tæller så langsomt til ti. Så står du i døren og visker. Baby, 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 vent. Eller langsomt til 10, Christian. Det var sejt svingende. Ja. Og du fik hjælp af Lopper. Af Lopper. Hun hedder altså sådan. Ja. Ja, og så hele holdet var med her. På sax var det igen Niels Flipper Stewart, der Nemlig. Fik lov lige at lave en solo. Nemlig. Og Flipper er også en af de få, der kan spille jazzfløjte. Ja, så han er også med på fløjte på et par ting. Ikke? Ja. Og så var det her, vi hørte Hammondorgel fra Palle Juel Hansen. Ja. Det næste ord, vi skal høre, det er, har du nogen historie omkring det? Det har jeg. Ja. For en hel del år siden, der lavede jeg noget radio ude på Amager, der hed Gæster på Boulevarden. Det var før jeg startede her på Radio Jazz. Og der havde jeg forskellige sanger og sangerinder og skuespillere og musikere. Og der var en hel masse. En af dem var min gode ven, Susanne Brøgning. Og på det tidspunkt, der havde hun udgivet en bog om sin stedfar, som er Knud Pfeiffer, og var ude med den. Og det første nummer, vi så spiller i den udsendelse, havde jeg så fundet frem, som Birgit Bryl sang i slutningen af 50'erne i en film, der hed Pigen i søgelyset. Og den spiller jeg så, og det er med Glindemanns Orkester, og så siger Susanne, den kunne jeg så godt tænke mig en dag at indspille. Så da jeg så skulle lave den her, og gerne ville have Susanne med, så tænkte jeg, den skal hun synge. Mm. Og så, det blev det altså. Ja. Fordi Susanne er for mig en fantastisk fortolker, en dejlig pige, og meget alsidig. Så der er jeg ikke selv med. Jeg synes, den skulle hun lave alene, sammen med Flipper på sax, ikke? Og så holdet der. Ja. Og det er Kjeld Bonfis, der har skrevet den smukke melodi. Og Susanne Stedfar. Og Susanne Stedfar, Knud Pfeiffer, skrev teksten. Ja. Og det her, hvis man lytter på teksten, så er den meget aktuel i tiden her, med alt det her, de her talentshows og sådan nogle ting. Den handler nemlig om lige at passe lidt på. Okay. Den hedder Pige, pas på. Ja. Skønne sig fra håret til din hæl, farligt fødes drømme i din lille pigesjæl. Du vil være stjerne fetiret af en vær, og du tror den gerne, for du er så sød og kær. Pas på, stjernen er svær nu. Du går og drømmer noget som sjældent vil ske. Pige, pige, pas på, vejen er lang at gå. Det vil du hurtigt få at se. Tror at livet bliver et evigt sværmeri, men før du aner, er det helt.
smilebræt forbi. Så pige, pige, pas på, glæde bliver let til gys. I filmens stærke søgelys. Det var Susanne Brøgning, ja, ja, som du havde ikke vredet armen om på, men givet den gave lagt at få armen om, vil jeg hellere på. Lagt armen på. Ja, ja. Ja, ja, hun medvirker også sammen med holdet på denne her Vild med Dansk. Ja. Ja. Og hvor kan man købe den her CD? Den er lige før den kom. Den er nemlig blevet lidt smule forsinket, og den er ved at blive produceret nu. Den kommer den 16., formoder jeg. Jamen, så vil den simpelthen blive tilgængelig af de steder, hvor man nu kan købe plader i dag. Mm-hmm. Så har jeg en e-mail, der hedder vildmeddanskcd@gmail.com, hvis man vil have den. Mm-hmm. Og så er det jo forventningen at tage ud og spille lidt fra den. Jeg er ved at prøve at få lidt jobs igennem. Ja. Enten med holdet der, eller med andre. Det er jo sådan, når man laver sådan en plade der, så er det jo ikke altid nødvendigvis det, man tager ud og spiller med. Nej. Og er der kun råd til en trio, så laver vi en trio, så laver vi noget andet ud af den. Mm. Det er muligt, den kan indgå i en eller anden forestilling, man kan lave med andre. Der er mange muligheder i den. Så altså, forløbig så er den tilgængelig. Jeg ved, Jazzkop tager den ind. Den kan selvfølgelig også fås online, men det vil så... vi har ja, som sagt, altså, ved at få på plads den mening, også den skal komme på menuplade. Nu starter den med at komme på en CD. Og den hedder Vild med Dansk. Vild med Dansk. Grundstammen, det er Palle Juel Hansen på piano, Gert Rostock på bas, Kurt Riedel på trommer, Peter Brander på guitar og Niels Flipper Stewart på sax og fløjte. Og fløjte. Ja. Det skal vi nemlig høre nu. Nå, og hvad er det så for nummer, vi skal høre nu? Ja, nu sagde du først, vi kom ind på det her med det politiske. Mm. Og hvis der endelig er et nummer, der måske kan smage lidt af det, så er det den, der kommer nu, som stammer fra en revy i 1940, hvor Danmark lige var blevet besat, eller også er det 41, jeg tror det er 40. Mm. Hvor Ludvig Brandstrup, han så serverer denne her. Og det var før, man begyndte at censurere. Hvis censuren var kommet på, så var den ikke røget igennem. Mm. Fordi nu, hvis vi nu hører teksten, så prøv at lægge mærke til, hvad det er for et budskab, han så kommer med. Men hvis man så ser på tiden i dag, hvor der meget af det igen er lidt uro i gemakkerne, så synes jeg, den kunne bruges endnu. Og den hedder Det bliver en dejlig dag. Og den flotte musik er skrevet af Aarhus Stentoft, som stod for masser af, af den tids melodier. Mm-hmm. Og den synger jeg selv sammen med holdet, og det er Niels Flipper på fløjte. Det bliver en dejlig dag. Ja. Rygterne vil vide, at vi styrer lige mod et Ragnarok. Helt personligt vil jeg give de rygter vanden og hans pumpestok. Ganske vist at være lidt overskyet i dag, men jeg tror, og det kan ingen få mig fra. Jeg tror, at verden består endnu i masser af år.
Den har jo før måtte stå for skud og se temmelig tosset ud. Den dag vi uden at få hys kan tænde al vores lys og flå gardiner og skodder fra. Det bliver en dejlig dag. Nu kan det jo lyde ligesom om jeg tror det hele bliver så rart. Det er en lille misforståelse, for jeg ser jo tydeligt og klart, at hver gang der fødes folk som jeg og dem, så får mere skulle de dumme sig med fem. Jeg tror, de dumme består endnu og masser af år. De breder sig, og de lægger æg, ligesom møl i et nisseskæg. Hvor har jeg dog ønsket mig tit at sprøjte verden med flit, så idioterne krasset af. Det bliver en dejlig dag. Folk i verden taler højt om deres store gamle mand. Og midt i verden ligger der et lille, bitte, fattigt, yndigt land. Har vi også en, som vi kan samles om? Og hvad gør det så, hvis kryben er lidt tom? Jeg tror, at Danmark består endnu og masser af år, at bøgen er der i sommerkor, grøn og frisk i den danske jord, at lærken endnu en gang får lov at synge sin sang, med lige de toner vi helst vil have. Det bliver en dejlig. Ja, det håber vi da sandelig, Christian, at du får ret i. Det bliver en dejlig dag, yeah. På trods af verden, kantenheder og rock og alt muligt. Ja. Men budskabet er, at vi skal ikke glemme, at der også er en masse dejligt. Hmm. Og det er pladens budskab. Ja. Jeg er simpelthen træt af, at man ikke kan sige noget af dansk, uden det skal have den der efterklang. Ikke? Hmm. Og så er det så mit budskab, at det er der slet ingen grund til. Vi har så meget godt. Det har vi, og du kommer vidt omkring her, kan jeg så se i dit melodivalg. Ja. Og vi skal til at slutte din afdeling her, ja. Og nu går vi helt tilbage til B.S. Ingemann, hva? Og C.E.F. Weisse. Det er da pladens ældste nummer. Der er to af de rigtig gamle. Den ene, det er Flugten til Amerika, som jeg reciterer, den gamle Christian Winterting, smuk. Mm. Og så er ikke nødvendigvis, altså hvad jeg laver, det må andre bedømme, men det er en smuk tekst. Mm. Og så nu tide til hinanden. Ja. Og da vi så skulle lave den, så stod vi jo og fandt ud, altså meget af det blev fundet på i farten. Nej, det gjorde det ikke, men altså der var forskellige muligheder, ikke? Og lige pludselig, så kan jeg ikke huske, hvem det er, der så siger, hvad med, at vi laver den sådan i en samba-udgave? Ja. Fordi nu tide til hinanden er jo ofte, det er jo en sød sang, som vi alle kender fra vores barndom, mm-hmm. men den er ofte lidt tungtunget.
Og så er der jo øvrigt noget, som jeg synes er meget sjovt, fordi i teksten står der jo, det er B.S. Ingemann, der skriver det. Nu alle jordens børn deres øjne opslår. Han har altså ikke været klar over, at der var tidsforskel. Vi kunne jo ikke sove på samme tid. Men det er jo lige meget. Nu tit til hinanden har vi lavet i en lidt sådan et Brasil-udgave. Ja. Og med den, der vil jeg sige tak til dig, Christian, fordi du kom ind her. Tak, Michael. Du kender vejen. Jeg kender vejen, ja. Tak, Michael. Og det er Christian Rohde Nielsen, som er også studievært på Radio Jazz, som har udgivet en ny CD, Vild med Dansk, og den kommer på forlaget Chris Music, og du har lavet en del ting før den her. Ja. Men det her, det er med dig som hovedkraft på sang, og så med det flotte hold, du har samlet omkring dig. Nu titte til hinanden. Ja. Tak. Det siger jeg. Til hinanden, de farver blomster små, de mundre fugle kalde på hver andre. Nu alle jordens børn deres øjne opslå, nu sneglen med hus på ryg vil vandre. Den kære Gud og skaber, den mindste orm er nær, han føder fugle og markens lille klæder. Dog menneskenes børn har han allermest kær. Gud ånder på øjet, når det græder. Guds søn var selv et barn, og på krybestrå han lå. Hans vugge stod på jord for uden gænge. Guds himmeriges fryd har han lovet de små, og blomster fra paradisets enge. Så kær, han er børnevennen stor. Han bærer barnet op til Gud på armen. Han stormer hav betvang, da han vandrede på jord. Men børnene lejede ham ved varmen. O du som os velsignede, og tog i favn de små. En morgen ser vi dig i paradiset. Du lærte os til Gud, vore øjne opslå. Evindeligt være du lovprist.